Vi er her på gården Møkkelbjerg i Mulbjerg, hvor Eskil Sig og Helle Andreasen kæmper for at vinde deres kvæggård tilbage. Og hvor andre, de sådan putter med det og går stille med, at de har økonomiske problemer. Der har Helle Andreasen så startet en Facebook-side, der hedder Landbrugets Stemmer, hvor du gør opmærksom på, hvordan I har det. Hvorfor? Hvad er meningen med det, Helle? Jamen, jeg tror bare, at jeg havde jo egentlig tænkt, at jeg fik egentlig nok af, at folk ikke rigtig vidste, hvordan situationen var, hvor vi stod henne, og de spurgte til det, og spurgte de nu til, at de bare, hvordan det gik hjemme ved os sådan helt generelt, eller vidste de egentlig godt, hvad situationen hjemme ved os var, og så synes jeg egentlig bare, at vi skammer os egentlig ikke over det, fordi vi er jo selv kommet ud af den her situation, og sådan er vilkårene jo bare for os lige nu, så for at folk vidste det. Og så fordi jeg hørte rigtig mange andre, der stod i samme situation, men ingen, der snakkede om det, kun med os andre bønder, som godt vidste noget om det. Så synes jeg jo egentlig, det kunne være meget spændende, hvis vi kunne få historien ud, sådan at der netop blev skabt noget fokus på, at der står rigtig mange af de her problemer lige nu. Og hvordan det er at stå i det, hvad det gør ved folk, sådan helt personligt også at stå i det. For det er jo ikke bare, et arbejde, når det er, man har med landbrug at gøre. Det er sådan hele vores liv. Så det er jo for at få lidt fokus på det. Og har siden så sat fokus på problemet? Ja, det ved jeg ikke. Der er begyndt at komme nogen, der skriver. Jeg ved også, der er rigtig mange, der ikke tør at skrive om det derinde på grund af deres banker og ting. De sådan, måske også, det stadigvæk er lidt det der med, at det er sådan lidt et ømt emne at slå så meget offentligt op. Så jeg kunne godt tænke mig, at det blev meget større. Der var mange flere, der kom ind og læste. Både for netop, at vi fik den her fokus på det, men også for, at politikerne blev lidt mere gjort opmærksom på, hvordan det er herude. For de har jo lavet den her bank, der skulle kunne gå ind og hjælpe, men den gør det ikke. Den har hjulpet 2, tror jeg, igennem det her. Så det er jo ikke nok, altså. Og det er jo et kæmpestort firma. Altså, det er jo et kæmpestort indtægt i Danmark. Det er jo noget, vi bliver nødt til at have styr på, tænker jeg. Ja. Har det hjulpet jer som familie at tale åbent omkring det her? Det ved jeg ikke, om det er hjulpet. Det er rart nok i hvert fald, så er det jo ikke noget, vi skal gå og være bange for, hvad folk ved eller ikke ved. Det eneste, vi har sådan er lidt bekymret for, det er jo, om vores børn får noget at vide, fordi vi har ikke fortalt vores børn endnu. Og de ser jo godt, hvad der foregår, nogle af dem. Altså, de små, de opdager det nok ikke så meget. Men det er også en måde på, at vi er fri for at stå og snakke om det, hver gang vi er i en børnehave, hvor ham den ældste også står ved siden af. Og så kan folk følge med i, hvor langt vi er nu, når vi slår noget op inde på siden. Så det er en måde at bare være åben over, hvordan vi går og klarer det på. Tak.